Vi tager lige en bronze, og det er katalog nummer 173. Og det er Søren Winther i Hornslet. Og det er 87 point. Rødhovedet, den har fået 89 point og fået sølv i en årsfugl 2010. Og den har fået sølv på udstillingen. Vi tager lige en bronzefugl her, katalog nummer 75, også i Rødhovedet. Og det er Torkel Strøger fra Fredericia. Og det er en bronze til katalog nummer 87. Den er ikke særlig fotogen, men som sagt, det er en bronze. Og det er John Larsen i Køge. Nu går vi over i Læsseren, Urpapagøjer. Og der går vi til katalog nummer 201. Og det er en blå, og det er Lars Conrad fra Åbyhøj. Og den har fået 90 point. Og den har fået guld. Og det var som sagt katalog nummer 201 med guld. Vi har en gulmaske sporepapagøje, og som vi kan se, det er en bronze, og det tilfælder katalog nummer 216. Og den har fået 87 point. Og det er Kim Witte fra Augustenborg, der ejer denne fugl. Så er lige katalog nummer 198 også, den har fået guld. Og det er Lars Jørgen Conrad fra Åbyhøj. Så er katalog nummer 203. Det er Ben Sørensen fra Randers. Han får en sølv. Selvom fuglen ikke vil fotografere, så råber det jo ikke ved, at den har fået sølv. Det er Manfred, han ser lige at lægge kabale, eller det at studere det hele. Det er Manfred fra Tyskland. Han har også sorthovedet med i samme klasse, som jeg havde. Og Kirsten er ikke ret meget bedre end Manfred. Hun ser også slap af her. Sommerne her, som lidt i 3 eftermiddag er ved at lægge de sidste dommerkort sammen nu, så nu er det lige før de forskellige vinder i kasserne er klar.
Vi tager lige at fotografere katalog nummer 63, og den har fået bronze. Det er en dominant broget hvidmaske. Og den tilhører Thomas Skov Petersen fra Årsag. Så går vi over til bronze også i samme kategori. Det rødhovedet dværgpapegøjer. Og den tilhører Bruno Solbjerg fra Rønde. Den gjorde så også godt på udstillingen i 2010. Har vi en guld her. Katalog nummer 30. Vi springer lige lidt i det nu. Vi har fået 90 point. Vi har katalog nummer 106, den har fået bronze. Det er Kim Refgaard fra Vejle. Vi tager lige katalog nummer 108. Det er Bruno Solbjerg fra Rønde. Han har fået en bronze. Og det er som sagt katalog nummer 108. Lige katalog nummer 54. Vi tager et billede af den. Og det er Carsten Monnerup. Og den har fået 90 point. Så kom op på pinden, så vi kan se dig.